Laura. 1, 2, og 1, 2, 3. Kaj, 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 ja, det er mig. Scooby, dooby, dooby, dig. Kaj, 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 ja, det er mig. Kaj, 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 gør det mig. Skønne kaj, Grønne Kaj. kender mig, siger du nej. Skønne kaj, grønne kaj. Og hele orkestret. Og hele livet. Skal du have mosbær på? Nej. Hvor er du fin. Nej, mor tager dem på. Nej. Det skal vi ikke i dag.